Det jeg gerne vil bevise, det er produktreglen, som er f af x gange g af x i mærke. Det kan man også skrive som f mærke af x plus g af x. Nej, det skal være gange her. Altså f mærke af x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Og for at kunne bevise produktreglen vil jeg bruge tretrinsreglen, og det første trin det er funktionstilvæksten. Og for at vise hvad det er, så tager jeg et koordinatsystem. Og så sætter vi et punkt her, som vi kalder for x. Og så sætter vi endnu et punkt her, som vi kalder x plus h. Og så længden mellem de her to punkter, det kalder vi så for h. Og ud af y-aksen på det her punkt, det vil så hedde f af x. Og det her punkt på y-aksen, det vil så hedde f af x plus h. Og så længden mellem de to punkter ude på y-aksen kalder vi for delta y. Så det vil betyde, at funktionstilvæksten, det er, at vi finder ud af, hvor langt der er mellem de to punkter her, ved at sige den der minus den der, så vil der komme til at stå delta y er lige med f af x plus h minus f af x. Og nu vil jeg så bruge andet trin, som er differenskoefficienten, som er delta y delt med h. Så delta y delt med h, det er differenskoefficienten, som er hældningen på den her mellem de her to punkter. Nu går jeg lige tilbage til funktionstilvæksten, som var delta y lige med f af x plus h minus f af x. Og nu bruger jeg venstre side af produktreglen, som er f af x gange g af x mærke. Så der kommer i alt til os, som h også bliver lagt til. Så der kommer til at stå delta y er lige med f af x plus h gange g af x plus h minus f af x gange g af x. Og så var andet trin differenskoefficienten, som var delta y divideret med h. Og når vi så skal sætte det ind, så betyder det, at vi dividerer alt det der med h, så der kommer til at stå f af x plus h gange g af x plus h minus f af x gange g af x divideret med h. For at komme videre i selve beregningen, så tilføjer jeg noget, og det vil være ligesom, hvis man tilføjer plus 2 minus 2, så det er lige. Så jeg tilføjer i virkeligheden ikke noget, men for at komme videre, så gør jeg det. Så der kommer stadigvæk til at stå f af x plus h gange g af x plus h, og så tilføjer jeg minus f af x gange g af x plus h plus f af x gange g af x plus h. Og så ja, det er det jeg har tilføjet, og så det vi mangler herfra, det er så minus f af x gange g af x
Og det hele her, det skal så divideres med h. Og så for at kunne tage det ind under de flere led, så kan vi sætte det sammen. Så der kommer til, vi kan sætte den der led og det her led sammen, så der kommer til at stå f af x plus h minus f af x, og der skal lige være en ekstra parentes, gange g af x plus h. Så det betyder, at vi har taget det der led og det der led sammen. Og så for det næste, det vil så være det her led og det der led, som så vil give plus f af x gange det sidste, som vil være det der led sat sammen med det der led, som vil give af x plus h minus g af x, der skal lige være en ekstra parentes i det der. Og så deler vi det op med h. Og for at kunne gøre det lidt nemmere, så kan vi dele den her store parentes i to. Vi deler den op lige her, sådan at det bliver lidt mere overskueligt at se. Jeg deler den her brøk op i to, så vi har to brøker. Så der kommer til at stå f af x plus h minus f af x gange g af x plus h delt med h plus f af x gange g af x plus h minus g af x delt med h. Og så skal vi lige over til det andet papir. Fordi nu har vi brugt differenskoefficienten, og nu skal jeg til at bruge differentialkoefficienten, hvor at h går mod 0. Så det betyder, at det ikke længere er den her linje, eller hældningen på linjen, vi finder, men derimod hældningen på et punkt. Og for at det hele kan være det, så tager vi lige en ny side. Og for ligesom at kunne vise, at det er en hældning, at h går mod 0, så skriver vi lim, og så h gående mod 0. Og bruge differentialkoefficienten, det er også det tredje trin i 60-trinsreglen, som jeg bruger. Og der kommer så til, nu står der så lim, så kommer det f af x plus h minus f af x gange g af x plus h divideret med h plus f af x minus gange g af x plus h minus g af x divideret med h og stor parentes slut. Og der er lige tilføjet et par ekstra parenteser der, og en slutparentes til det der, sådan at det hele det går op. Siden man ganger op i tælleren, så sætter jeg to produkter ned, som er det der produkt og det der produkt. Så der kommer til at stå f af x plus h minus f af x
der skal lige en parenteser der omkring, divideret med h gange g af x plus h plus f af x gange g af x plus h minus g af x divideret med h. Og siden at vi bruger lim h mod 0, og lim det er så selve grænseværdien. Hvis vi sætter grænseværdien mod alle led, så h det går mod 0, så kommer det til at stå lim med 0. Og f af x plus h minus f af x divideret med h gx plus h minus x divideret med h. Og så kommer der til at stå det grænseværdien h mod 0 ved alle led, hvilket betyder, at det er så det samme som f mærke af x. Så hvis vi skriver det der led, så bliver det til f mærke af x. Og siden at h går mod 0, så gx plus h, det bliver så omformuleret til g af x. Og når så kan vi også, så bliver det så f af x, så vi tager det med. Og så kommer der til at ske det samme her, som der skete med fx, hvor at det så bare bliver g mærke af x. Og det her, det er så også selve produktreglen, som der skulle bevises. Og herved er produktreglen bevist.